Velkommen til. I dag skal vi prøve en talsår. Vi starter med grå våben, og efter det første kæld må vi kun bruge grøn våben, og til sidst må vi kun bruge mythic våben, så husk at smide i hele videoen, for det her det bliver rimelig vildt. Er du ny på kanalen, så glem ikke at abonnere, det gratis, så kunne være mega fedt. Husk at bruge kogonen til i items, hvis du skal skændes eller andre ting. Støtter mig utrolig meget, så mange tak, fordi du bruger min kode. Er du på udkig efter en ny skoletaske, så kan du hoppe ind på kogonen.dk og tjekke den her sindssygt fede taske ud. Den har tre forskellige rum, og ikke nok med det, så er der rigtig mange lommer inde i rummene, hvilket er sindssygt smart til at lægge mobilen til en og det andet. Så hop ind og tjek ud på kogonen.dk. Vi hopper altså bare med det samme, og så tager vi ned til Sandy Steps, der ligger hernede. Og så er det allerførste, vi må bruge, det er jo, som sagt, grå våben. Så det skal vi lige ned, og jeg har fundet en shotgun af, og lidt af hvert. Og jeg tror, starten, det bliver sådan, ja, okay lige til. Men når vi kommer op til lilla, gul og mythic våben, der bliver det altså, ja, noget sværere. Så det bliver spændende at se, hvordan den her challenge kommer til at gå, fordi jeg har altså ikke prøvet den før. Og kan se, at vi ikke er alene, der er en, der flyver derovre, der også har tænkt sig at lande hernede. Ja, det er et grønt våben. Det kunne det godt ligne. Den der er en shotgun. Okay, super. Så har vi en shotgun allerede. Der er en SMG. Altså det er det, jeg siger. Grovvåben, dem skal man ja, nok kunne finde. Har vi shockwaves. Dem kan vi godt bruge. Og minis. Ja tak. Vi lige får poppet sådan to. Hvad har vi i testen her? Der er bare et grønt våben. En forsager. Der kan vi også med. Hvorfor faktisk bare, vi popper den, så vi får fuld liv. Så er vi klar til at ja, fight nogen. Er nogen, der har fight allerede? Så skal de være en del af det. Jeg ved ikke, hvor der er henne. Jeg tror, det er i den der bygning der. Lad os lige tage en test mere. Jeg tror, den er herop. Oh, er den også? Lad os se. Ja, der er et grønt våben. Altså combat assault rifle. Vi skal lige huske, at den ligger herop, sådan så vi kan ja, tage den. Vi har fået et kill med grå våben. Hvad er der så i den der? Okay, der er et blåt våben. Og så har vi faktisk også en ja, grå shotgun der. Lad os lige prøve at komme ind og få fightet dem. Eller få fightet en af dem, fordi vi har jo kun grå våben. Fodtrin herinde. Du havde mange grønne våben, tror vi. Ja, grå våben. Så altså kun bruge grønne våben nu. Så ja, altså det vi kun må bruge nu. Vi har altså første kill. Der kommer en ny en herover. Oh, nu går de der. Kom så. Okay, super. Så er det ja, blå våben, vi skal til at bruge nu. Og du har altså ikke nogen desværre, og vi skal væk med dem her. Og så skal vi altså lige tilbage igen, fordi der lå et blåt våben herovre. Det var ikke så meget med den. Altså, det der er bedre end ingen våben. Så de er her, og så snupper vi den der med. Så en shotgun i blå. Det kunne jeg virkelig godt bruge. Kan måske være det herop. Det var det ikke. Der var en grøn pistol. Så ja, og vi skal ned igen. Altså indtil videre, der har jeg hverken fundet nogen eller lilla våben eller guldvåben. Og det er det, der bliver så svært, når vi får det næste kill. Og så får fundet de våben. Så det er en lille smule spændt på, hvordan det kommer til at gå. Der var igen grøn våben. Men der er masser af. Og så en test ned i kælderen. Lad os se. Det er grøn. Jeg vil have noget blåt. En til test. Den er faktisk lilla. Så jeg kunne godt tage den med. Men så må jeg bare ikke bruge den, før jeg ligesom får en kill. Og det tror jeg faktisk, jeg gør. Og hvis jeg kommer til at skyde med den, så må jeg altså jeg leave gamet. Der er ikke andet for. Og der er også Magneto. Gengæld er der også en blå combat. Den tager med. Så nu har vi altså SMG og combat. Lad os prøve at se, om vi kan komme ud og få et til kill. Ind i bilen her. Så bare afsted. Måske skal vi ikke gå den her vej her, fordi stormen kommer, kan jeg se. Medaljen er altså ikke blevet taget derude. Ej, det kunne være så fristende. Jeg tror altså lige, vi kører ud og kigger. Fordi hvis vi allerede kan holde en mythic på os, det kunne være så godt. Er der en, der lige har taget medaljen? Står lige der. Kom med her. Og så. Ej, du ramte for 57. Og nu flygter du, eller hvad? Yep. Jeg synes, jeg så noget loot, der var ja, heroppe. Og der er Mythic Combat. Den tager med i stedet for. Ej, jeg ved det ikke. I stedet for den der, tager vi altså. Ja, kun den der, vi kan bruge. Og den der tager vi også nu. Og nu er lige ved at tage bilen hernede. Grib. Og så. Ja, vi fik killet. Ej, hvor sindssygt. Så tager vi medaljen der. Tak for det. Hvad havde du også de der handsker der? Der ligger de under bilen. Det kan godt være. Nu har vi altså ikke brugt blå våben. Så er det lilla våben nu. Og heldigvis så har jeg altså allerede en lille SMG. Og den her combat her. Det går altså lang tid før, man bruger den. Så det kan godt være, at vi holder den i vores ja, inventory lige nu med den. Det betyder altså ikke, at det er en god ting at gøre. Så kan vi ikke holde noget healing. Og der ligger de der nitro handsker. Dem kan jeg godt bruge, fordi så længe jeg bare bruger dem som ja, mobility. Så må jeg først have skadet med dem, når vi når dertil, at jeg bruger mythic våben. Fordi nu er det altså ja, lilla våben, vi nåede til. Så er det bare afsted. Vi snupper den her. Så indtil videre går det meget godt. Og vi er allerede fat i et mythic våben. Jeg havde slet ikke regnet med. Men ja, healing eller andre ting, det kan vi så ikke holde der. Og jeg kunne virkelig godt bruge en ja, shotgun, fordi lige nu har vi kun en ja, lilla SMG. Vi skal også lige have. Den der kan jeg faktisk godt bruge. Den her lilla laser. Lad os lige få taget de her bosser ud, så vi kan se de næste zoner. Så lige læg med de små først. Sådan der. Så det er bare lige ham, at vi skal ud. Bare en anelse liv. Sådan der. Snupper vi keykortet. Så skal vi lige op med den tur. Så
Så går du så den. Så skal vi se de næste zoner. Det er meget dejligt. Så skal vi lige have den der med igen. Altså, det er den vigtigste. Jeg tror faktisk, jeg lader den der bossbil være derude, fordi jeg vil helst ikke have andre, de tager bruger den. Så hvis vi lige kunne finde en noget. Efter, så vi kan komme op til ja, guldvåben. Fordi efter guldvåben, der bliver det mifikvåben. Der er så stadig 31 andre tilbage, så der er altså ret mange endnu. Nu der har vi den bedste medalje, der er den, hvor man har Nitro for altid. Så vi er så hurtigt til at komme rundt på mappet. Bunkeren åbner, så kan vi tage et lille våben derovre. Og guldvåben, når vi når dertil. Så lad os lige komme hen og overtage den. Og lige bygge rundt om sådan der. Så skal vi altså lige ned og have en shotgun hernede. Og Medkit, det kunne jeg også godt bruge. Ej, der kommer en. Så, vi har en anelse travlt nu. Lad os se. Kom så, shotgun. Når vi er heldige. Der er faktisk en shotgun allerede. Altså lige der med Nitro. Han får 82. Og så. Ja, vi fik der. Så skal vi altså. Hvad kunne de have lille af våben her? Ej, du har en mythic en der. Men den kan vi ikke bruge nu. Vi skal altså ned og jeg har guldvåben nu. Og hvis der ikke er guldvåben, så er vi. Jeg er totalt fanget, fordi der kommer altså en nu. Ej, det er godt det her. Der er en boombolt. Og i guld. Altså det eneste, vi har at gøre godt med lige nu. Den her guld. Ej, den er lille. Ja, det bliver så svært en fight, fordi vi har kun boombolt. Blå. Blå. Og den er også blå. Han får 60. Du kan godt gå væk. Jeg har altså boombolt hernede. Den er ikke for sjov. Så de får poppet medicater. Jeg forstår ikke helt, der er to fod trinet op, så hun må have en NPC. Vi tager shockwave spør. Jeg tror, de flygter der. Nej. Nej, så dør jeg. Men altså. Okay, der har vi en grøn shotgun. Eller grå, mener jeg. Så de får taget noget shield igen. Og der er faktisk en, der lander herude. Hvorfor gør du det? Spændende. Så får vi da det første kill. Og faktisk en grøn shotgun deroppe. Kom her. Du skal altså ikke være herude på min ø. Hvor er du henne? Dernede. Sådan er det var første kill. Så fik med shotgun igen. Så har vi altså kun bruge ja, grønvåben nu. Og hvad synes du om den her ja, pickaxe her? Altså en ja, guldske. Og så er der morgenmad på. Og så er der sådan noget ja, galaxy-jagt i bagved. Altså meget cool. Lad os lige få fundet våben. Nok lidt vigtigere. Og sådan der. Så har vi grøn shotgun. Har vi testen herinde. Der har vi en forsager. Næste test. Der er en blå en. Og Nitro Fist, den kan vi godt tage med. Vi vil bare ikke gøre damage med dem. Så det skal vi lige huske på. Så er det ned til launchpadden. Og yeet. Så skal vi bare finde den næste fight. Fordi jo før vi kommer op til Mythicum, jo bedre og jo nemmere det at vinde. Hvis vi ikke kommer op inden vi når til sidste spillet. Det vil virkelig ikke være godt. Så lad os stoppe den her bil her, så bare at køre lidt rundt. Og så vi kan finde nogen. Det ser ud til at begge medaljer, de er taget. Den der ved Redline Rig er taget. Og den her hernede, den er altså også blevet taget. Og medaljen heroppe er også blevet taget. Så alle medaljer, de er altså taget. Så Mythicum, dem kan vi kun få ved at nakke dem, tror jeg. Og ellers så kan det være, vi heldige, vi kan få den Mythic der herovre ved Green Gate. Eller op ved Classic Horde. Skud herovre med den. Ud lige der, der skud. Oh, nice. Oh, jeg kan ikke fight dig. Jeg skal altså droppe min våben. Og nu kommer der ham, der har alle de her medaljer der. Den er blå, den der. Og hvor går vi bilen henne? Den er hernede. Vi skal væk, fordi vi kan altså ikke fight de der medaljer nu. Har kun den ja, blå pistol. Så hvis vi lige kan finde den ja, blå shotgun, kan være vi heldige at finde den hernede. Det ser ikke helt sådan ud. Og skyder ham bagved. Har en bil, der kører rundt. Spændende. Og lige ud og nakke dig. Her er det. Ja, det kunne jeg godt. Vi skal væk, fordi ja, vi ved det nok. Vi må altså ikke bruge ja, blå våben mere. Vi må kun bruge ja, lilla våben. Vi har slet ikke fundet noget lilla våben nogen steder. Så det bliver et godt spørgsmål. Lad os se, hvornår vi finder det. Han spiller der og sin herinde. Men jeg kan altså ikke fight nogen af dem. Så jeg tager bare videre igen. Føles så mærkeligt ikke at jeg fight dem, man kører forbi. Jeg tror faktisk, de kryds, dem kan vi godt tage med. Så kan vi kaste dem på biler, hvis vi ser nogen. Er der måske lilla våben inde i revolten herinde? Oh. Der var ingenting. Fair nok. Jeg tror ikke, jeg kan komme op herfra nu. Det er et mindre problem. Så jeg tror bare, vi lader ja, bilen være. Så vi er ude på fødderne. Og vi kan faktisk bruge den her Nitro Fist nu. Og gøre skade med den. Det er faktisk ikke glemt. Fordi den er jo en lilla. Der er ikke en lilla våben. Der er ikke heromme. Nu er det, vi skulle tage til den der bunker derovre. Ligesom vi gjorde i sidste game. Så lad os lige prøve at køre over til den. Så vi kan få nogle ja, lilla våben. Så fight en, og så få nogle guldvåben. Så er vi så klar til at ja, få mythic våben efter det. Så jeg skal lige bygge af igen. Så skal jeg bare gå stærkt. Der er allerede en bil på vej. Det synes jeg er en anelse hurtigt. Så jeg gør altså lige sådan der. Så har vi en ja, lille våben der. Nice. Her er der en lille SMG. Allerede på vej ned. Kom så. Lille shotgun. Der er boom bowl. Vi går de sidste gang med den. Au. Hej. Jeg ramte også, men jeg så rimelig snit selv. Jeg bliver fået på minis. Nu bliver der kastet med sten. Det synes jeg ikke så godt om. Så man kan poppe det her med lidt her imens. Please. Så ikke sikkert. Nope. Hun skader sig selv. Jeg gør sådan her.
kunne jeg godt. Ej, hvor var det der fedt lavet. Men jeg hørte altså også en anden person komme, og så må vi ikke bruge lidt af våben. Hun havde sagt guldvåben. Hun havde ikke nogen. Er der guldvåben her? Jeg kan ikke huske det. Jamen den der. Ej, den der er blå. Sidste rum. Okay, der er en guld SMG. Så lige få poppet der pixel der. Så ja, det er altså det eneste rum, vi kan bruge nu. Ja, guld SMG. Så har vi et decoysen her. Shieldbreaker MP. Så kan jeg spørge biler. Så har vi et shockwaves. Og nitro fist, den må vi kun. Jeg boost med, vi må ikke gøre skade med dem. Lad os bare komme. Vi er opad igen. Så er det ind i bilen, så vi kan finde og fejl med den ene SMG, vi har. Det kan også være, vi heldigvis kommer hen til ja, den anden bunker, der er. Fordi hvis det er en ja, boombol dernede, eller en shotgun. Det får jeg så meget brug for i næste fight, fordi det er altså det, hvor vi helst skulle have en Mythic-spiller ud. En, der har ja, Mythic og sådan noget. Så udsætter en hernede. Og så har der været en. Oh, der er ikke nogen der. Det ser rimelig tomt ud. Er med herinde. Nope. Der er heller ikke nogen, men der er heller ikke nogen guldvåben. Ja, det er øv. Vi skal bare op igen. Der kommer også en. Jeg har ikke lyst til at fight dig, fordi du holder sig ingen Mythic-våben. Så jeg er helt færdig, hvis det er, jeg får dig. Så vi skal bare afsted. Vi kan måske tage hen til Grim Gate. Og så få den der Mythic Gatekeeper. Og er der også en medalje meget tæt på. Så det er altså ikke sikkert, at jeg får lov til det. Det er svært, at den er blevet taget. Jeg tror, at den er, fordi jeg kan altså ikke se nogen boss, der går rundt. Så fight en medalje kun med en SMG og ingen shotgun. Det er ikke helt nemt. Så sidder jeg måske den der one by one. Det kan jeg godt være. Lad os se. Hvor der er rampen med jer. Hvor er du? Ej, du står i kå. Jeg kunne ikke bede om noget andet, der var bedre end det der. Så har jeg altså ja, Mythic af jer nu. Ej, hvor var det der godt. Så skal jeg altså ja, vinde spillet nu. Men jeg ja, ingen shotgun. Det er til gengæld ikke så godt. Men det der, det var så heldigt, fordi den spiller ikke stået på. Så kunne den der spike have set meget anderledes ud. Men igen, vi har ingen shotgun. Så den er langt fra vundet nu. Så prøv at se på loot island, om vi kan få noget Mythic på dem. Det kan vi måske godt. Så nu skal vi bare lige riffen her. Så skal vi bare ned til en hernede. Så jeg kan udsætte andre op. Og lad os se. Hvad får vi? Der er en deagle der. Lad os da tage den med. Og guld. Og den kan vi ikke bruge. Så vi har altså en ja, guld deagle. Så har vi den her fra altså Red Line Wake. Den der bare kan ja, spray løs. Hvilket er meget godt, vi har den. Så nu har vi altså ja, to våben. Og så tror jeg også, vi tager en til flugt med. Og så skal jeg bare afsted, fordi stormen er lige i ryggen på mig. Så yeah. Der er også en med medalje, der er ude i stormen derude. Det er altså lidt spændende. Du er meget fristende lige at vente på dig. Så prøv at få dig. Og en spiller der med den. Altså ikke en med medaljen. Medaljen er stadig derude. Ej, ham det ikke. Han får 75. Ej, tæt på. Du måske bare taget helt væk. Er du derovre nu? Åh, jæt. Det er dejligt med medaljen. Hvad så? Er du snit? Please. Så tager du min bil. Lad være. Jeg venter ikke medaljen. Men altså, du er i hvert fald snit. Så meget kært at se. Derovre nu. To medaljetider. I dag under. Hvad? Det er ikke engang. Altså, lidt mærkeligt. Nej. What? Det forstår jeg slet ikke, det der. Jo, der er en derude. Det kan jo være, hun har combat i Mythic. Den kunne jeg så meget bruge. Så lige der på siden. Jamen så slidt. Yeet. Hvor er du henne? Ej, den er den, der skyder. Ej, yeet. Så tager den der vej her. Helt derop nu. 32. Eller 23. Det var virkelig jævligt, jeg ikke kunne. Jeg laser dig før. Du har også bare nitro. Du har det hele. Så du så svært at følge efter. Cracket. Der er en, der skyder. Det har jeg ikke tid til. Vi skal altså ja, videre herover. Ja, medaljen skulle være her et eller andet sted. Jeg får fodtrinen. Jeg ser det her fra et sted. Det kan jeg ikke rigtigt. Du er helt hernede måske. Det er så svært at finde dig lige nu. Er du derinde? Jeg tror, du har den der combat. Men jeg har ikke tid til det, fordi stormen kommer igen. Så vi skal bare ind i næste zone. Nice. Vi får snuppet den der. Så er vi også nitro. Hold op, der bare har jeg sat sig derop. Jeg ved, om du ved, hvor næste zone er, siden du sidder så godt. Lad os prøve at holde øje med det, så de får frem med noget sten. Og så er der nogenlunde. Næste zone er der, ja, deroppe omkring. Kommer en. Lige herop. Yep. Det er med shotgun. Jeg kan ikke fight med det der. Vi skal lige have jeg taget den der. Lad være med det der. Ved næste skud. Så går du ned. Så typisk. Hvor er du henne? Dernede. Jeg fik dig. Jeg selv er dø. Jeg skal så meget ned og have det der. Så snupper vi. Jeg kan ikke se den der. Nej. Jeg kunne da ikke nå at tage den der i. Handskerne i Mythic. Og der er en, der holder øje med mig lige derinde. Grib. Grib. Du så tager væk. Du skal heller ikke ramme mig. Jeg har tre liv. Så snit. Hvis jeg ikke finder noget medkit, så ved jeg. Jeg ikke, hvordan jeg vinder den der. Jeg skal bare herned. Ned i dækningen. Er der noget medkit hernede? Er der ikke engang. Altså kun tre liv. En eksplosion til ja, en boom bowl. Så er jeg totalt færdig. Men en er derovre. Den er oppe på toppen. De skal bare ikke se mig. Nope. Ej, du ramte mig.
tæt på. Vi får på nogle flowberry. Han får 121 hvid. Og der døde. Det er på dig derovre, vi skal have skudt. Han får 4. 77. Den sad perfekt, den der. 4 igen. Oh, yeah. Her vinder den der med så lidt liv. Ej, tæt på. Jeg skal bare ramme igennem. 4. Hvor er jeg ved at dø. Vi skal ned igen. Hvad er dit laser der? 53. Ja! Det lykkedes at vinde. Ja, det var så intens. Ja, selvfølgelig har du en mythic en. Det havde altså ikke nogen shotgun. Hvis du kunne lide videoen, så skal du give en kæmpe stor like. Og det skal bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.